Hej så, og velkommen til, hvad der er en bekendelse fra min side af. Dem, der ikke kender mig, jeg hedder Michael Madsen, går under navnet Skib Skovhugger. Og det drejer sig om de rygter, der har været her den seneste tid, blandt andet på rcdrift.dk omkring doping i dansk professionel drifting. Og jeg kan simpelthen ikke klare presset mere. Det blev for stort. Jeg synes, at folk de haler ind på mig. Men synes jeg får fat på sandhederne, og så synes jeg, at jeg kunne lige så godt bare komme til bekendelse med det samme. Så det sker på mine egne præmisser. Og ikke en eller anden journalist, der bare vil have en historie. Jeg har siden 2009 brugt doping. Det var Tue Nissen, der introducerede mig for det. Det startede egentlig bare ud med noget tyndt silikoneolie. Det er bare til hygge. Ikke? Og lige så stille som det mistede effekten, så gik man jo over til hårdere viskositeter, men i sidste ende, så var det jo bare overgangsstoffer. Det endte i en spiral af tyk smøremidler og andre fedtstoffer. Og jeg endte ud på en småkriminel løbebane for at finansiere mit forbrug. Altså det var alt lige fra at sælge stjålne felt til billige kopier af nogle driftdæk. Jeg har før prøvet at stå frem, blandt andet i Bækmarksbro, da jeg blev interviewet af rcdrift.dk. Men selve opmærksomheden blev vildledt under selve interviewet, og det var jo så Tues trofaste håndlanger, Rune Erhardsen, der skulle stjæle hele opmærksomheden for det, og selvfølgelig også Tues nyeste medløber, Christian Hingeberg. Der har jeg simpelthen forsøgt at give mig mundkog på. Men her er det så. Jeg indrømmer, at jeg har brugt doping. Det var ting som silikoneolie, AV Grease, Green Slime, Deflock, CA-accelerator, Afterrun Oil. Altså med Tue, der kunne det jo aldrig nogensinde blive vildt nok. Hans motto har jo altid været much more. Så altså, vi har været helt ude i at bruge ren THF, bare for at forbedre vores drift. Men jeg har været til affedtning, og har nu været fri for smøremidler i 1,5 år. Det har været en svær tid, men jeg har kommet igennem det. Og med det der vil jeg gerne sige undskyld til mine sponsorer, .ones deltagere, min familie, min kæreste, men samtidig også et stort tak til Thomas Lund, som han kunne se, at det var ved at gå alt for galt med mig. Og han tog mig simpelthen ud af det her, og så sendte han mig direkte til affedtning. Og det har så gjort, at det er derfor, jeg er her i dag. Så stor tak til dig, Thomas. Jeg håber, min tilståelse det vil få andre involverede parter til at stå frem. Jeg ved, jer derude. Jeg synes, vi skylder den kommende generation af driftere at stoppe med det her, og så prøve at forbedre sporten, i stedet for at gøre det på simpelthen bare at dope sig. Det fører ingen vegne. Og de må simpelthen lære af vores fejl. Det var egentlig alt, hvad jeg havde at sige. Jeg håber, I kan tilgive mig.